Sådan der. Så får vi lige lidt marsvin på der dørne med. Nu skal jeg like alle mine filmer ude på YouTube. Helt op på 6.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Vi er bare lige så I ved det. Sådan der.